stolte. Det er jo helt vanvittigt. Vi føler lidt faktisk, vi kom sgu på landsholdet alligevel. Vi er på landsholdet. Nu spiller de i vores trøje. Det er jo fuldkommen hjernedødt. Jeg er stolt. Vi har fået lov at designe landsholdstrøjen, som de spiller i aften imod Serbien. De er tre aktører, som er med i det her collab. DBU, Hummel og BLS. Cool. Hele samarbejdet går ud på at hylde den nye generation og hylde diversiteten og inklusionen, som landsholdet repræsenterer. I er gået fra Flemming Poulsen til Yusuf Poulsen. Jeg synes, det er fedt, at vi har alle typer på landsholdet. Og det er jo for at hylde hele det her med at tørre drømme stort. Og at man skal arbejde hårdt, lige meget hvor du kommer fra i landet, eller uagtet din sociale status. Og det symboliserer også lidt sådan vores historie, at vi har været den her underdog og har fået lov til at designe landsholdstrøjen. Det er jo for vildt jo. Altså hvis man ser på den vennegruppe, vi er, der er det jo en meget blandet bolcher. Altså sådan, der er jo for alle mulige baggrunde, der er alle mulige forskelligheder, men vi er jo sammen om et fælles mål, og det er at opnå noget større og gøre hinanden stolte. Som man kan sige, BLS, så i starten, der blev vi aldrig inkluderet, fordi vi gjorde ikke, som alle de andre gjorde. Altså alt fra projekter, vi lavede tilbage for 5 år siden med Faxe Kondi. Vi sagde, at vi vil gerne lave flasken sort, så siger det kan vi ikke, for det har vi aldrig gjort. Det kan man jo godt. Vi fik også at vide, da vi startede det her samarbejde, at landsholdet, det bliver nok ikke muligt. Altså, teoretisk set er det jo muligt. Altså, man skal jo bare presse nok på. Og ja, man kan gøre. Altså. Woo! Shit, baby, det er slidt! Er du gang, man? Woo! Oh, shit! Inklusion, det, og det var Nicolas Kidd. Fuck, du sygt. Ja, det er rimelig hjernedødt, ikke? Er I ikke stolte? Jo, helt vanvittigt. Jeg er stolt. Jeg var ældre at køre. Nå, men cool. Men jeg tror først, det går op for os, når, hvad hedder det, når vi ligesom kommer ind i parken, og de spiller i den, at det er jo helt vanvittigt, det vi har lavet. Altså, jeg kommer personligt til at se dem, når de skal stå og synge nationalmelodien. Ja. Hvor de alle sammen står, så står vi sådan her. Ikke? Jeg kommer nok til at græde vildt meget, altså det er bare historisk. Altså tænk på måske sådan om 30-40 år, når vi sidder på et eller andet plejehjem og er helt færdig. Og man skal blære sig lidt, så kommer vi til at sige, da jeg var ung engang, ikke? Der spillede landsholdet, altså i vores tror. Og farfar var ung, ikke?